Hi, Emma. Så sæt dem ned. Hvordan var turen herover? Hvordan går det derhjemme? Hvor er din flyttekasse egentlig? Ej, rolig nu. Alt er godt hjemme, og jeg skulle hilse mine forældre. Og de sender resten af mine ting med en flyttebil i morgen tidlig. Hvad tid? Fordi så kan vi jo hjælpe dig med at få ting op i din nye lejlighed. Det er klokken 8, tror jeg. Men det behøver I så virkelig ikke at stå op til på en lørdag morgen. I skal vel i byen i aften? Det skal I. Nej, ikke mig i hvert fald. Jeg tror bare, jeg skal læse. Der er også kun den der nye dokumentar på DRK, som jeg vil gerne vil se. Mm. Er det ikke den med den spanske syge? Ej, men den havde jeg så bare set i aften. Altså efter jeg afleverede min aflevering. Ja, lige præcis. Jamen altså, vi kan bare se den sammen. Du kan bare komme forbi. Ja, også dig, Emma. Det var hyggeligt. Men det er vel ikke sådan et hele aftens projekt, er det? Jo, jeg tror, der er sådan 4 afsnit. Jeg tænkte bare, om vi ikke hellere skulle tage byen og fejre, at jeg flyttede til København. Jeg kunne virkelig godt tænke mig på den her klub, Søpavillonen. Har I været der? Nej. Ej, der har vi aldrig været. Det tror jeg ikke lige, det er sådan et sted for os. Men altså, det kan vi egentlig ikke rigtig vide, uden at have prøvet det. Skal vi ikke gøre det? Det tror jeg ikke, Emma. Altså, jeg vil også virkelig gerne se den der dokumentar, faktisk. Så. Er det de sidste kasser? Ja, det er bare det. Fedt. Super. Ej, shit, fuck. Undskyld. Ind eller ud? Altså, flytter du ind eller ud? Jeg flytter ind. Det er fandme et fedt sted, mand. Bor du også her? Bor du også her? Ej, hvad fanden ikke. Det er sgu ikke råd til. I wish. Har du nogen piller? Altså hovedpinepiller. Nå. Nej, desværre. Eller jo. Jeg har måske en, som ligger de i bunden. Hej, skal. Sofie, vi sætter os ned på caféen her om en halv times tid og drikker noget te. Det var bare, hvis du vil med. Jo, det lyder hyggeligt. Skal I ud senere, eller? Nej, det tror jeg ikke, vi skal. Altså, jeg skal på arbejde i morgen tidlig, og jeg tror, Sofie skal være sammen med kæresten. Ja, okay. Fair nok. Jamen, så ses vi om lidt. Ej, hvor hyggeligt. Jeg glæder mig til at se dig. Vi ses. Hej.
Det er ikke så stærkt. Du må også lave noget til mig. Tror du seriøst, hun brænder os af? Nej. Nej, selvfølgelig gør hun ikke det. Hun er ny i byen. Hun er helt sikkert bare faret vild. Hvad laver du her i København? Jeg vil gerne læse på Københavns Universitet til sommer. Jeg er ikke helt sikker endnu, så jeg har bare et sabbatår. Men det er klart nok fysik, jeg hælder mest til. Og så vil jeg også bare gerne bo i Storby. Musik, siger du? Nej, fysik. Nice. Altså, jeg har engang spillet guitar. Hey Emma, er du faret vild eller hvad? Nej, sorry Pia, jeg kommer altså ikke. Men I gætter seriøst aldrig, hvad der skete. Kan du huske en Molly, som tabte sit dankort i morges? Hun skrev fandme til mig og inviterede mig med til fest. Nå, altså så er du ude med hendes venner eller hvad? Ja, hjemme hos en af Mollys veninder. Hun har den fedeste lejlighed, og den ligger inde i midtbyen. Og der er de sødeste mennesker, og, men, altså det er den vildeste fest. Hallo? Er I der? Ja, vi er her. Jamen, det lyder da mega spændende. Men så ses vi jo bare i morgen eller en anden dag. Ja, det gør vi vel. Pas på dig selv, Emma. Vi ses, ikke? Ja, vi ses. Hej skat. Hyggeligt. Ja. Griner. Fedt. Luk. Klokken. Det er lidt af meget, ikke? Let. Klokken jo. Taxa. Du ringer for taxa. Taxa. Er du klar? Hvad skal vi? Vi skal sgu da på klub, skat. I've been drinking, I'm driving, my texting is speeding. I swear that I ain't going home. If you're home on my phone, it won't leave me alone. I'm like Steve, I'm like Coke and Patron. I'm on that Coke and Patron, Patron, Coke and Patron, Patron, Coke and Patron, Coke and Patron, Patron, Coke and Patron, Patron, Coke and Patron. I've been drinking, I'm driving, my texting is speeding. I swear that I ain't going home. I'm on that Coke and Patron, Patron, Coke and Patron, Patron, Coke and Patron.
strong, coking Patron, strong, coking Patron, strong, coking Patron. I've been hiding myself, so no eyes on my scope, scope. I'm hiding your hopes and inviting your hoes, hoes. I hold the control, all this coking Patron. I'm hiding myself, so no eyes on my scope. I'm hiding your hopes and inviting your hoes, hoes. Morten? Ja. Sådan folk snakker om, at han er sådan sindssygt dygtig, ikke? Altså sådan virkelig god i sengen. Mm-hmm. Og det var bare som om, han var sådan virkelig akavet. Nå, men... Hvordan er akavet? Han vidste ikke, hvad han skulle gøre. Det var sådan noget, åh, oh, please come on, altså. Det synes jeg var rigtigt. Okay. Ja. Molly. Han tager sig i stoffer. Ej, kom nu. Ej, jeg har ikke lyst. Du har ikke lyst. Hvad fanden er du så bange for? Ja. Ah, Molly, jeg ved sgu ikke. Hvad har du nu fundet på? Hvad siger han derovre? Ja. Skal du ikke hente med? Og hvorfor ville jeg give det? Hun trænger virkelig til at løsne det der. Jeg synes, jeg er ret sikker på, at jeg er jomfru. Er det ikke dit speciale? Det er så god idé. Det er så god idé.
Hvad skete der i går? Undskyld. Hvem er det her? Det er Emma. Hvor er jeg henne? I har sovet i samme seng med en fyr, og man har seriøst ingen anelse om, hvad der skete. Men hvor er jeg? Nå, vi kan score i går, skat. Well done, baby. Altså, hallo, jeg er til den her morgenfest lige ved Rådhuspladsen. Altså, kom lige op.